Halløj og velkommen til en Snapchat Q&A. Jeg har fået, jeg tror det er cirka en 17 beskeder ind, hvis I kan se her. Så der er lidt forskellige at vælge imellem, han har sagt. Så vi kommer til at køre nogle igennem nu her, og så ser vi, om der er nogle gode spørgsmål til Molotov. Sidste år til Halloween havde vi lige de her Harry Potter baner, så jeg bare hvor mange gange har du læst Harry Potter bøgerne. Hvor stor fan synes du selv, du er af Harry Potter universet? Okay, så det var lidt svært at chokke min hvideblanken og skrive det lige pt. Det var, at her til Halloween, så havde vi en hel del med Harry Potter. Og så spurgte han om, hvor mange gange han læste bøgerne, og hvor stor en Harry Potter-fan jeg egentlig er. Der kom hvideblanken igen. Harry Potter startede jeg at begynde... Jeg tror, der er tre bøger udkommet, så startede man begyndte at læse bøgerne. Jeg tror også, vi lige husker, så tog jeg den første film først, og så... begyndte at læse bøgerne. Og det var egentlig, generelt så har jeg aldrig i min barndom, det er sådan, hvis man blev tvunget til at læse en bog i skolen, så gjorde man det, men ellers så gjorde man det ikke. Det vil sige, man sad ikke for sjovt derhjemme og læse bøger. Men jeg ser, at jeg ser Harry Potter 1, så spurgte mine forældre, om jeg havde lyst til at ønske mig bog 1 i julegave, og det kunne jeg godt. Det så egentlig meget spændende ud. Og så fik jeg læst den, og så var jeg bare hooked. Og så skulle jeg bare læse 2'eren og 3'eren. Og så var en problem lidt, at så bøgerne de udkom ikke hurtigt nok i forhold til at jeg kunne blive med at læse i dem. Så begyndte jeg med, i stedet for at så læse jeg, man kan sige, så startede fra 1'eren igen, og så plejer jeg så at læse alle bøgerne igennem, inden den næste bog kom ud. Så jeg tror, at fra 1'eren har jeg nok læst den 7-8 gange, og så sammen med 2'eren og 3'eren, og så måske fra 4'eren den der, så går det sådan et tal ned ad hver gang. Men jeg har set dem helt lidt gange, også set alle filmene i biografen. Og jeg kalder mig selv for rimelig stor fan, og jeg synes, det var rimeligt nederen, dengang jeg hørte på det stoppet. Det var virkelig... da jeg læste den sidste bog, hvor det var sådan lidt... Det er det sidste ord for Harry Potter nogensinde, det her! Det var forfærdeligt. Men nu kom der så faktisk her for ikke lang tid siden, der kom der en ny bog med sådan en lille... man sluttede den sidste bog, og sluttede med sådan lige 18 år, tror jeg, i fremtiden. Og der tog de faktisk... Og tog de 18 år i fremtiden og skrev en lille bog omkring det. Så et teaterstykke godt nok, men det var nice nok. Tak i J.K. Rowling, fordi at vi fik lidt mere fra Harry Potter-universet. Hvad står der her? Hvorfor begyndte du på YouTube? Og hvorfor begyndte jeg på YouTube? Jeg startede på YouTube tilbage i 2007, tror jeg det var. YouTube kom ud i 2006, så vidt jeg husker, det kørte i 2005. Men jeg mener, min første konto er fra 2007, og har egentlig siden da altid lavet alle mulige forskellige ting. Jeg kan altid huske som... lige så snart, at man begyndte at kunne tjene penge i udlandet på YouTube, så var jeg sindssygt jaloux. Fordi at jeg havde sådan lidt, hey, der er folk derovre, som kan arbejde med noget, som jeg personligt tænker, det kunne være det fedeste arbejde nogensinde, at de kan tjene penge på det. Og ligegyldigt hvor succesfuld jeg bliver, ligegyldigt hvor mange subscribers jeg får, så ville jeg ikke kunne tjene noget på det. Så var det på daværende tidspunkt. Det heldigvis ændrer sig herinde for det sidste år, så det er faktisk sidste år her, at YouTube har kunne begynde at betale sig på det danske marked i forhold til andet end en hobby. Men jeg har altid haft det som en hobby, og jeg har lavet mange mærkelige shows. Jeg har lavet shows, jeg har både lavet specialeffekter, jeg har lavet shows, hvor jeg kører rundt i rutsjebaner og filmer det med to kameraer og alle mulige forskellige ting. Så jeg har altid, YouTube har altid draget til mig det der med, at man kan lave noget, lægge det op, andre folk kan kommentere på det, sige hvad de synes osv. Nogle gange så får man så også nogle høv, hvad folk der synes, det man laver, det er lort. Men jeg synes, det er sjovt, og jeg kan godt lide den der ping-pong feedback. Og det er også det samme som livestream. Det er så også kommet ind over YouTube her på det seneste. Jeg kan godt lide det der med, at man sådan kan ping-pong med folk og på den måde snakke, uden at man behøver nødvendigvis at sidde i samme rum. Det lyder meget asocialt, men jeg kan godt lide det aspekt i det, hvor at, jeg kan sidde og lave noget, jeg godt kan lide, og folk kan sidde og kigge på, og de kan... komme med kommentarer, og de kan komme med feedback osv. Okay, der er lige en her, en Alexander Rode, der bare skriver, hvor gammel er du? Sådan en lille besked her, det er lidt svært, lige det der fokusering. Så jeg er 28 år. Fylde her den 7. december, så 28 år. Yay! Jeg er lidt gammel, det ved jeg godt i forhold til mange YouTubere, men hey, der er også plads til også lidt ældre i flokken. Det håber jeg i hvert fald, der hvorfor startede du din server, står der? Godt. Hvorfor startede min server? Nu skal vi se her. Jeg har prøvet, da jeg startede min server cirka, der har jeg prøvet i
lidt over et år og fokuserer rigtig meget på YouTube. Det var sådan set, at jeg var kommet ud af et arbejde, og derfor på A-kasse hedder det vel, og derfor så havde jeg rigtig meget fritid, og derfor så kunne jeg fokusere rigtig meget på YouTube og lave YouTube-videoer osv. Så tror jeg, så begyndte jeg gå mere over fra at spille normale spil, som jeg før til spillede alle mulige forskellige spil. Så gik jeg mere over til at spille lidt mere Minecraft og prøve at dyrke det lidt mere, end jeg gjorde tidligere. Jeg havde haft alle mulige mærkelige server tidligere også, men det er mere sådan hyggeserver og til livestream fra og sådan noget. Men så tænkte jeg, nu ville fokusere mere på Minecraft, og så fandt jeg egentlig ud af, at Minecraft Community i Danmark, det er helt sindssygt. Jeg fandt også ud af, at servere i Danmark, de er egentlig meget federe, eller ikke, men jeg fandt ud af, at der er mange flere muligheder i forhold til at lave servere, når jeg kom ind på andre servere. Jeg har egentlig altid troet, at det var mere begrænset, end det var. Så jeg fandt ud af, at lige pludselig var der en dør, der blev åben for mig, at vi kunne lave alt muligt sindssygt. Og så kom jeg ind til at tænke på en idé, jeg har haft for lang tid siden, og med Minecraft server godt kunne tænke mig at lave, som var fortabt, men som jeg bare... Ligesom da jeg fik det, så jeg bare tænkte, at det kan ikke lade sig gøre, hvordan i verden skulle jeg kunne lave det. Det er umuligt. Men så fandt jeg lige pludselig ud af, hvad jeg besøger andre Minecraft-server, når jeg begyndte at lave serier derinde fra. Det er faktisk muligt, det her. Og så tænkte jeg, hvad nu prøver vi. Og så gik jeg i gang, og så fra jeg begyndte på at bygge på serveren, til at vi gik online. Der gik der cirka 14 dage, og der havde vi haft beta-testing med indover og sådan ting. Så sådan cirka 14 dage, så har vi bygget... skal man sige, kernen er fortabt, det første kapitel og så videre. Så det gik rimelig hurtigt, og med at forlade den, man kan sige, Minecraft server og så videre. Og så er det ligesom, skal man forstå, hvad man siger, men det er en mulighed for, hvor jeg kunne tage det, jeg godt kan lide med YouTube og så videre, og så har jeg hæftet en server på, og på den måde, så kan jeg lige nøjagtigt overleve af det. Jeg tjener ikke fedt, men jeg kan overleve på det, og... på den mulighed har jeg mulighed for at fortsætte med YouTube og alle de andre ting, som jeg godt kan lide også. Og så synes jeg faktisk også, at det med Minecraft server, det er meget sjovt, nu når jeg er kommet ind i det. Hold i min ven, jeg tænkte lidt på sådan, da nu kommer det nye kapitel. Mig og min ven her, vi sidder sådan lidt og tænker over det. Jeg mente faktisk på fortabt, min ven, ikke på nogen andet server nu. Men i hvert fald, hvad nu kommer det? Du må meget gerne svare mig i dag, ja. Ja. Det har jeg vist. Det var et par spørgsmål. Hvornår kommer nye kapitel på fortabt? Det er lidt svært at sige. Det nye kapitel er meget anderledes bygget op end de tidligere. Og vi har lige haft lidt fokus på andre ting, men jeg skal snart tage mere fokus på det igen. Så jeg håber, at vi inden for en måneds tid har det nye kapitel online. Men det er lidt svært at sætte en dato på. Forhåbentlig så kommer vi senere snart til at få en dato, hvor jeg kan sige, at her, der går vi efter. Men der er desværre ikke en dato lige nu. Det er ked af at skuffe med. Olle, kan du lave noget telefonvis? Det kunne være mega nice. Beklager anonym. Ja, det beklager jeg, men det gør jeg nok ikke lige. Jeg gider ikke lige til at have mit nummer ud eller andet mærkeligt sted. Shadi? Nå, det var et spørgsmål. Hvad er din yndlings Minecraft server ud over for tabt? Vi ser, der kommer sådan bagved, kan jeg se. Yndlingschokolade. Min yndlings server ud over for tabt. Jamen, så mange server har jeg egentlig ikke spillet på. Udover lige, man kan sige, mine egne. Men en af dem, som jeg har spillet på, jeg synes var rigtig sjov og hyggelig også. Det var Strandet. Og nu kan vi lige tage den sammen med os, og grunden til, at jeg egentlig stoppede på Strandet, det var sådan, fordi jeg ikke havde tid til det. Selvom jeg havde YouTube-hytte, så skulle den hytte der ind og væk. Jeg var nede i Bertha, hed det vel. Den skulle ind og væk høstes mange gange. Det var helt åndssvagt for, at jeg kunne få de penge, jeg skulle bruge. Og så det gjorde bare, at jeg blev simpelthen træt af at høste, og derfor så kom jeg ikke rigtig videre, desværre. Så men det er nok den server, jeg har udnyttet mest udenfor. Jeg synes egentlig som Hypixel, det er også sjovt med nogle minigames og den stil, så det er også nice nok. Og ja, så var der også lige chokoladen, og jeg tror sådan chokolademæssigt, så er det nok mest den god. Marbu for eksempel med Oreos, de er rigtig gode. Hvor gammel er du, og hvad er det så? Jeg elsker dig. Okay, det var lige en sport, der var ikke lige noget på. Hvor gammel er du? 28 har jo ligesom
for sagt, var min yndlingsfarve. Min yndlingsfarve er faktisk grøn. Men jeg må indrømme, at fordi min figur er blå, den her cyanblå, så begynder jeg mere og mere sådan at hælde over mod den. Så jeg vil sige, at det er sådan efterhånden en kombination af grøn og blå. Så det er sådan lidt de to farver, det er bare thumbs up! Ja, Mads, han mener, at jeg skal spise salt, så hvorfor ikke? Jamen, her er sådan noget salt. Godt, jeg skal komme videre til det næste spørgsmål. Jeg tror ikke, der var en besked på det, men jeg hører lige igennem her, om der var. Okay, han havde bare The Moves Like Jagger, eller noget, den hed den der sang. Så det var også fedt nok. Okay, så du og Lukas der, han elsker mig alt det der. Spørgsmålet er, om jeg bor alene, eller om jeg bor derhjemme i PC. Det er sådan, at lige PC der bor faktisk i sommerhus i midlertid. Det er derfor, jeg ikke kan streame sådan noget crap. Men ellers så lige PC der bor jeg desværre derhjemme, ja. Jeg er i gang med at søge forskellige lejligheder for at komme væk igen. Men det var sådan, at da jeg i sin tid mistede mit job, så havde jeg lige pludselig ikke penge til at bo der, hvor jeg boede mere, og bla bla bla. Så men jeg skal op til nogle gode lejligheder, som gør, at jeg kan fortsætte med at lave YouTube. Man kan sige, i forhold til, hvad det koster at bo der i. Men samtidig, så tager det også lige lidt tid svært at få fat i de lejligheder. Så men lige pludselig bor jeg i sommerhus, lige for at få lidt frisk luft under vingerne. for det har jeg lige brug for. Så ja, jeg bor desværre stadig lige derhjemme. Det er sådan lidt kikset. Jeg har dog flyttet hjem fra en gang, men pludselig lige desværre nødt til at flytte tilbage igen. Så sådan lidt lige pt. Og det bliver forhåbentlig snart bedre end det. Goddag. Hvordan har din familie det med, og at du laver YouTube? Og kan du lige nævne Jekser? Vil du ikke nok give et shout-out til Jekser, fordi han laver pæske gode videoer? Også cringe, så det er godt dog. Så et shout-out til Jekser, eller sådan noget, jeg ved ikke helt, hvem det er, desværre. Men spørgsmålet er, om min familie har det med det, eller hvordan jeg ligesom har det med dem. Jeg kunne huske i starten, jeg synes, det var ekstremt pinligt generelt, hvis nogen af ens venner lidt fandt det, man sådan lige har lavet. Så derfor sådan, et eller andet sted sådan helst ikke fortælle for meget om det. Men som tiden er gået, og som jeg ligesom har begyndt at vise, at jeg på en eller anden måde kan leve af det, så bliver jeg sådan mere og mere... Jeg kan blive mere stolt af det, men jeg kan bedre sådan sige, hey, jo, altså, det er det, jeg gør. At jeg kan huske, sådan, der er sådan nogle gange sådan lidt, den der video, jeg lavede i Bilka, for eksempel. Så kommer jeg ned, lige pludselig har jeg familie på besøg, så sidder mine forældre og siger, nå jo, vi så også lige din video der fra Bilka. Det er den værre noget, du sidder og laver. og det er det sådan lidt, man kan sige, mine forældre, de er sådan forholdsvis gamle. Jeg er sådan efternøjelig, så min far, han er fra 73 eller noget, stil. Så der er en del, skal man sige, aldersforskel. Og meget af det, de forstår de slet ikke, at man kan tjene penge på nettet lige pludselig, og eller video og alt sådan. Altså, det går sådan langt ind overhovedet på dem. Men jeg synes, jeg vil sige, at flere af mine venner går sådan, at, åh, hvordan går det? Og de er sådan rigtig hype på det, eller man kalder det, og støtter mig i det, eller man kalder det. Så synes jeg egentlig, det er rigtig fedt at holde øje med, og sige, åh, jeg kan se, du har fået så mange subscribers, og så videre. Så til at starte med, jo, var det lidt akavet, men jeg tror bare, at man skal ligesom nødt til at, hvis man gerne vil lave noget fed underholdning, så bliver man nødt til at prøve at lade med at tænke på det, men bare gå til den. Fordi hvis man sidder og tænker på, åh nej, det der, det er lige lidt for pinligt, hvis jeg gør det, eller hvis jeg siger det der, ej, det, så kan min mor ikke se det eller andet. Lav noget underholdning, så det er sjovt, og så forhåbentlig, så kan din familie acceptere det, eller om man kalder det. Så må du leve med eventuelt der kommer på stykker og siger, ah, jeg så dig. Ja, det gjorde du, men jeg synes, det var sjovt at lave. Så ja, det er sådan lidt min holdning til det, hvordan det lige er. Nå, jeg blev afbrudt der. Min sidste kommentar, der kom ind i dag, det var, om jeg godt kunne lide anime, og om jeg stadig spillede Hearthstone, tror jeg det var. Og nej, jeg spiller ikke rigtig Hearthstone mere. Det er mere tidshalløjse ting, end det er så meget andet. Og
forhold til animefilm, så er det ikke rigtig noget, jeg siger nej. Jeg så i gamle dage, så lidt Pokémon og sådan ting, som der vist åbenbart også anime ifølge beskeden, men det gør jeg ikke rigtig mere, for at være helt ærlig. Jeg er rigtig glad for forskellige tv-serier. Det er sådan mere det, jeg ser. En af de tv-serier, som jeg ser, det er Supernatural. Supernatural. Og The Flash, og Arrow, og sådan nogle forskellige serier. Så, men det var egentlig alt for den her Q&A Snapchat. Woop! Jeg håber, at I på en eller anden måde synes, det var hyggeligt, eller et eller andet. Kunne lide at spise salt, eller fik nogle informationer opfyldt. Og hvis din kommentar ikke kom med, så var det enten noget lort, din kommentar, eller så er den allerede blevet spurgt endnu, eller en gang i forvejen, hedder det. Der er i hvert fald en besked specielt, der var noget helt lort, og der er derude, du ved det nok. Jeg vil bare sige, hvis du synes, mit lort eller mit skidt, det er lort, så skal du bare unsubscribe, det skal du være velkommen til, så har jeg ikke lyst til at have det på kanalen. Men sådan er det jo. Gør det godt, alle mine dejlige freaks, indtil vi ses i en ny video igen her snart. Bye bye.